Hej, mit navn er Søren Klæring. Jeg er havearkitekt ved Planteshop.dk. Her vil jeg sige lidt om dværgrundlænderen. Dværgrundlænderen er den gruppe af rundlænderen, som er lave og lidt dværgagtige. Det er dem med meget små blade, med de små blomster. Og de aller laveste af de store blomstrede rundlænderen bliver faktisk også lagt ind i den her gruppe her. Så vi kan se på billedet også, har vi det, vi kalder japanske azalea. Det er sådan en halvløvfældende smårullænder. De ligger også inde i gruppen af dværgrullænder. Her har vi rullænderen Azorica. En af de meget typiske dværgrullænder med de blå farver. De har en meget kompakt vækst og er ret så langsomt voksende. Rhododendron Baden-Baden, en meget almindelig dværgrhododendron. Læg mærke til, at blomsteren hænger en lille smule, og så har den krøllede blade. Den er let at kende. Har en meget lang og farvestrålende blomstring, som langt de fleste dværgrhododendron bliver har. Dværgrhododendron nu her, Camisida, er vældig god til at stille i forkanten af det store rhododendron ved, som en naturlig overgang til det store blomstrede rhododendron. De småblomstrede dværgrullænderen, de har jo som sagt farveskaller, der spiller hvidt, helt for hvidt over rødt, og over blåt og til mørkerødt. De fleste dværgrullænderen er i øvrigt velegnede til brug i krukker. På billedet her, rullænderen sneperle, en smuk hvid rullænderen. De er små dværgrullænderen, hvis man placerer dem faktisk i fuld sol, det kan man se, at de sælger det pris på. Og når man først får et rhododendronbed, som det her med dværgrhododendron, så sætter man pris på sit dværgrhododendron. Lidt skygge klarer de også fint, men de vil faktisk gerne have meget sol.